Elementary. Okay, jeg er sejter her. Jeg vil få en bounce. Sejt, jeg skal ikke have noget af dig. Seriøst? Ja. Prøv lige at tage, du får lige lidt smidt på. Nej, det er sådan noget bier. Hvad for noget? Eller alkohol i det. Nej, jeg kan faktisk godt selv gå op og købe det nu. Er du sikker på, at der... Hvis der er over 1 alkohol i, så må man ikke købe det. Men det her er 0,5 alkohol i. Ja, meget, så må jeg ikke drikke det. Vi drikker. Nå, jeg tror det er sgu rigtigt. Ja. Okay, jeg filmer nu. Sorry. Pas på, at du ikke ser Slender. Der ligger arm dernede. Er det enormt? Skal vi tage den? Shit. Ja, det gjorde mig ikke bange. Nej, undskyld. Ja, det kan... Skub. Men prøv at se, om du så selv. Der er vi en teddybær. Bye. Åh, mor. Skal vi ikke tage den? Jo. Pieces connected. Der er en, der fik den 9. Mig pas på, nu kommer han. Go no, Mike. You can do it, Mike. Mig, hvad skete der? Mike, hver gang du får et bab, så får du en chips. Ja, det er sådan, som man siger det. En chips. Båd eller fanden. Nej, ikke fuck. En chips. Mig har lige fået den af det, og så... Du har lige fået en, og så har du sådan optjent dem. Fuck, du blev bange, mand. Er det okay? Hvordan har du det, Mike? Dårligt. Jeg tror continue uden headset. 3, 2, 1, go.